Så hvis jeg ikke fejler Cascade, så er det kun der run, vi laver. Også hvis jeg fejler Sand. Det var ret i. Nice. God fight. Så er der bare rogue cancel. Let's go. Okay, vi er i hvert fald... Jeg tror, når vi får chest i sand, så tror jeg, vi har nok coins til Wooded. Shop Moon. Coins til hvad? Du ved, jeg køber en måne i... Når jeg kommer til Wooded Kingdom, så ruller jeg over til shoppen, og så køber jeg en måne. Det koster 100 coins. Damn, det var clean det der. Det var en virkelig god cascade. Jeg tror, jeg får 8 sekunders time save eller sådan noget her. Det vil sige, jeg er på hvad? 7-6 sekunders time save. Alright, we'll see in a minute. Or in a second.